klar til en organsyntese. Det lyder da rigtig spændende. Er det ikke en idé til en kage? Katrine, hvad laver du? Jamen, jeg er lige ved at køre en søjle. Hvorfor det? Det er, fordi jeg har lige erstattet en hydroxygruppe med en aminogruppe ved hjælp af en Mitsunobu-reaktion. Okay, det lyder meget spændende. Jo, det kunne man nok godt. Der er mange muligheder. Hej Peter, hvad står du og har gang i? Jamen, jeg er ved at lave en superkritisk syntese. Okay, det lyder da spændende. Hvad går det ud på? Jamen, det er en måde at fremstille bitte små partikler ved meget høj temperatur og kæmpe tryk. Okay. Hej Marie, hvad laver du? Hej, jeg laver NMR. Interessant. Hvad kan man bruge det til? Jamen, det kan man for eksempel bruge til at klare proteinstruktur. Det er det, jeg lige har sat en protein på i. Så kan man bruge den her store magnet til at få noget information om det. Spændende. Jo, jeg tror, vi har nogle gode idéer. Jamen, så holder vi en kage. Chemistry Camp 2008 bliver afholdt på Aarhus Universitet fra søndag den 13. juli til lørdag den 19. juli. Så hvis du går på en gymnasial uddannelse og synes, det lyder spændende, så skynd dig at tilmelde dig her på hjemmesiden.